balik aku lah. Det var fandme ikke. Det ved jeg ikke, om jeg gider. Har du taget din lampe med dig? Fuck er det, du har taget med dig? Lampe? Jamen den anden der, du har en dinosaur med, eller hvad? Ja, det er sgu en elefant, man kan ride på. Nå? Det er en elefant, man kan ride på. Hvem fanden vil ikke tage den med, Lukas? Jeg havde ikke Lukas. Jeg havde heller ikke taget den med. Hvorfor? Nej, øh. Maja, det er din. Jeg har set til anlægget også. Ja. Han der er i stunden. Ja, det er fandme godt, at du blev fjernet nu, mand. Men det var sygt med net, der hængende over hele bygningen. Eller over hele rummet. Det er fedt. Jo, Lukas. Fik chok, mand. Jo, det er det. Jeg ved, jeg har haft det. Ja, det mangler noget. Nå, det skal vi have skarpe.
Der røg en eller anden klingen hernede, prøv at høre det her. Jeg ved ikke, hvad det er. Han sagde, at der var fest inde i studiet. Ja, det er ham selv, eller hvad? Det er en gammel hat, mand.